Tredje kamp bliver endnu et dansk-svensk opgør. På vej af ringen har vi Ayaan Behrami, kommer fra Golden Leap i Göteborg. Han er kun 19 år, kæmper sin femte kamp. Han skal i aftens kamp møde den lokale kæmper Nafi Agatal. Han møder i det røde hjørne Rami Kenta. Vi har kæmper sin 8. kamp her i aften. Han er 4 af en bokser. Kæmper, der har udviklet sig utrolig meget herinde for det sidste års tid. Nu er jeg klar her til første omgang i aftens tredje kamp, Nafi Agatal mod Ayaan Behrami. Kampen ledes denne gang af kampleder Kim Glemsø. To boksere, der starter mere traditionel kampstil, eller thai-stil, end hvad vi har set fra i de tidligere kampe. Ej, utroligt flot lavet Ayaan Behrami. Åh, en god lige højre fra Nafi Agatal. Det ser ud som om, at Behrami er rystet. Kommer rent ind på kæben med en lang lige højre, Nafi Agatal. God kombination fra Ayaan Behrami. Og her igen får han ret med en højre hånd på kontraen. Denne gang et højre sving, Nafi Agatal. Begge kæmper går afventende. Eksploderer. Flot low kick. Godt tip. Ayaan Behrami, og igen kommer højeren ind, og igen med højeren. Det ser ud som om, at en flot jab. Nafi Agatal, han får selvtillid her. Godt kig. Virkelig fået stillet sabs, indstillet sigtekornet med den lige højre af Agatal. Ramt Ayaan Behrami klokkerent 4-5 gange med den. Ret imponeret af svenskeren, han ikke har været mere påvirket af dem, end han ser ud til at være. Flot første omgang af de to kæmpere. Jeg synes, omgangen går klar til Nafi Agatal, der rammer med de klareste træffere. Særligt den højre. Som man både får slået på som kontra, men også får slået direkte. God omgang af Nafi. Behrami bruger sit jab. Ja, han er 4 scorer en masse med knæene ind på låret. Det kan godt se ud som om, det ikke gør så meget, men det der med at blive ramt på lårene gentagende gange af spidse knæ. Flot kombination af Ayaan Behrami. Gode dybe stød.
Afir forsvarer igen, men får ikke ramt ham helt. Om begge kæmper har fået lidt mere respekt for hinanden her. Og jeg kan også se, at Ayaan Bahrami, han er medtaget efter at have efter at stifte bekendtskab med Nafirs højre hånd. Han så også bært tydelig præg af det. Så vil jeg have lægen til at kigge på Ayaan Bahramis øje. At dommeren afblæser kampen netop på grund af skaden til Ayaan Bahrami. Han mener simpelthen, at kottet over Ayaan Bahramis venstre øje er for dybt til at fortsætte. Og dermed kan Nafis skrive endnu en sejr. Denne gang en TKO sejr på sit TV. Flot kamp af de to kæmpere, som stod godt til hinanden og som viste flot teknik. Gode, skarpe stød og kombinationer. Vinderen er i denne aften. Og det officielle her til Nafir Agatay, som vinder på TKO.